Hej alle sammen og glædelig jul til alle. Jeg vil bare gerne vise det, jeg har fået i julegave og sådan pakkelejsgave. Så ja. Jeg tænker bare, at vi starter med pakkelejsgaverne. Så ja. Den første ting, det er den her, som jeg vandt i pakkelej. Og den er meget sådan, det er sådan metal, den er meget tung, så den er sådan mega god. Og noget jeg elsker at gøre, det her. Er det bare dejligt? Godt var det måske ikke så sådan 100% fedt ud, men det er sådan mega behageligt at gøre. Så ja, den er mega glad for. Så har jeg fået det her, jeg ved ikke sådan 100% hvad det er, men okay. Så får jeg den her slikfølhest, også i pakkelejsgave. Den har vi også pakkelej. Men jeg har den i forvejen, så den skal bare byttes, eller sådan, ja. Og nu tænker jeg, at vi tager fra de normale gaver. Så ja. Jeg havde bare lige det her til, men det var fra sidste år. Så jeg har startet med at få de her 2 par sokker. De er meget fine. Jeg har bare lige nogle hvide på lige nu, så ja, dem har jeg fået. De mega lækre varme. Så ja, så har jeg fået den her Diamond Art. Jeg tror i hvert fald, det hedder Diamond Art. Med flamingoer. Og så har jeg sidst også fået den her påfugle Diamond Art. Er den ikke flot? Og det er sådan, det er sådan et maleri, billederamme. Så ja, den er mega fin. Den er rigtig glad for. Så videre. Så har jeg fået det her. Jeg har pakket det ud. Det var bare det, fordi det var inde på vores sofabord. Kan se, jeg har pakket det ud her. Jeg synes, den her, den er så flot. Og jeg har valgt at kalde ham for Ludvig. Det synes jeg er rigtig flot. Og jeg synes, jeg elsker den her. Den er så fin. Så ja. Så har jeg også fået den her. Det er hende her pigen med hendes... Undskyld, min far kom lige. Men det er den her pige med hendes lille shetlænder. Jeg kan ikke lige sige, hvis mine forældre kom lige forbi. Så ja, den har jeg også fået. Jeg kunne seriøst ikke finde den der brød i pakken. Det viser sig bare, at den sad fast nede i posen. Fordi det var sådan en papirspose. Så ja. Og det der til sådan en lille rotte, tror jeg. Og sådan en kirke. Den er jeg super glad for. Næste ting, det er den her. Den er bare mega sød, og den har min mor købt i London. Ja, så den er fra London, og den er bare så dejlig. Og det her stof, det er så lækkert. Så ja, den er også mega glad for. Så. Og næste ting, ja, den her. Den har jeg faktisk ikke engang pakket ud endnu. Min mor synes, havde glemt den i en pose. Så den har jeg først fået i dag. Men hvis jeg lige... Måske kan jeg bare det bruge. Ankraft. Ja, det kunne jeg. Det var ikke særlig hårdt. Mega sød. Jeg henter lige en kæphest. Felix. Jeg prøver bare lige at spænde den helt ind. Fordi han skal ikke bruge sådan en mega stor, så den skal bare spændes. Undskyld, hvis I kan høre de andre i baggrunden. Men det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. De spiller sådan et spil, min far bandt i, men det var sådan en fælles, men en gameagtig sat. Kan I godt se? Det skulle jeg meget gerne. Nu putter jeg den bare på. Og den er rød, så den er mega sød.
Ikke julet. Jeg var faktisk selv med ude at købe den, men det var fordi, jeg havde tænkt, at jeg selv ville købe den. Men så sagde min mor, hun gerne ville købe den, og så blev det bare en del af min julegave. Så har jeg fået den her. Ej, den er så virkelig sød. Den er lidt stor til ham her, men han kan sagtens sådan gå rundt med den og sådan bære den og sådan. Den er jeg virkelig glad for. Mega sød. Så jeg stiller ham lige over igen. Næste ting. Hvad skal det være? Det kan være der. Ja, det er ikke kæphesten, det er brystpladen og hovedet. Og den her har de lavet på en anden måde, så der er knapper der, så jeg tror, man kan tage det af. Fordi, undskyld. Og på min anden der kan man ikke sådan tage den af. Det er den her, den er brug. Det er den, jeg fik i julegave sidste år. Men ja, den var mega sød. Sådan, det her det er sølv. Mega fint. Og den her, den er faktisk let. Fordi den anden, den er sådan, det er lavet på en fejl, fordi den har de der buer, den sidder ikke rigtig ordentligt fast. Så jeg selvfølgelig den til, men den har den faktisk let. Og så har jeg fået brystpladen til. Og så de her, de virker faktisk. Prøv at se, jeg kan ikke tage tøjlerne helt ud, fordi de standser. Den er for Pandora, den er sådan lidt mere tilbage. Men ja, det er jeg også mega glad for. Så ja, det kommer I nok til at se mange videoer med, jeg har på. Næste ting, det er den her, og den har jeg ikke pakket ud. Det er fordi, det er samme hovedtøj, som Victor lige havde på. Men det er fordi, jeg har fået det der en krammer, og det her har jeg fået nogle andre. Så jeg ved ikke lige, om jeg må sige navnene. Så ja. Jeg tror godt, jeg bare må sige farmor, fordi ja. Men ja, den skal bare byttes, og jeg har allerede fundet noget, jeg vil bytte det til. Det kommer lige op her. Så ja. Men ja. Jeg er stadigvæk virkelig glad. Så tror jeg, det var det. Det var det jo. Det er simpelthen... Det ved jeg ikke, om I kører. Men ja, det var simpelthen det for den her video. Nå jo, og der er en sidste ting, men den har jeg ikke fået. Den kommer nok på onsdag eller torsdag, senest torsdag. Men det er fordi, den ikke lige kunne nå at komme hjem. Men det er simpelthen bare den her, som min mor har købt til mig. Så ja, nu er den sådan hjem. Så jeg kan lige sige her. Så ja, vi vil bare sige tak, fordi I så med. Så ja, hej. Og god jul til alle. Nu skal jeg sidde lige og redigere den. Og ja, jeg kom til at lægge den op. Men så jeg kom i tanke om, at jeg havde glemt en pakke. Ja. Hvordan kan man dog glemme det? Men ja. Den her. Yeah! Stormesterspillet. Så jeg elsker Stormester. Det er virkelig bare mit yndlings-tv-program. Jeg elsker det, så jeg havde ønsket mig det her spil. Og det har jeg faktisk fået. Så ja. Det er meget sejt lavet. Fordi at... Nu skal jeg lige... Det her lort er lidt svært at få af. Så ja. Det er meget sejt, fordi alle reglerne, de står i den her. Der står alle reglerne. Jeg har ikke lige opgået at læse den. Og så er der sådan klædeagtigt, og så er der alle sådan opgaver her. Og her er der finaleopgaver. Ja. Og her kan man sådan skrive sådan tage et billede ind, tror jeg, eller sådan noget. Jeg tror, man kan tage et billede ind her, eller sådan pointene, fordi at der er... Nej, måske er det ikke pointene. Jeg tror, det er billederne, sådan til billeder. Så man kan max være... Ja, jeg tror, det er til at tage et billede ind.
eller sådan skrive et navn. Og det man spiller om, det er selvfølgelig stormestertrofæet. Ja. Og så har man sådan her tus her. Jeg kan ikke få den af. Sådan her, en tus. Så den har vi skrevet her ovenpå. Så ja. Så. Så ja, det var egentlig bare det, jeg lige skulle vise.